pegepeger. Hey, du der. Jamen, du er jo sådan en helt almindelig pastasalat dansker, ikke? Godt. Det, du skal fortælle mig, det er, vil helt almindelige mennesker forstå den her idé, eller er den simpelthen for original? Prøv at høre, vi ser dørskilt. Ah! Man bliver helt fresh efter sådan et par timer på køkken. Nyd mig lige. Pas lige på. Der ligger faktisk en genstand i en kvejebajer. Kvejebajer? Skal du have et par på ølkassen? Nej! All right, så smutter jeg på køl igen og bliver lidt bedugget. Har man ikke set den idé før? Ved du godt, hvor pisse dårlig stemning du står der og skaber? Hvad tror du, Phil vil sige til, at du går og disser de kreative? Hvad? Ja, hvad tror du selv, Einstein? Det er normer! Kapis?